Skal så forklare laveopgave A her i vores opgave, som handler om middeltemperatur, som er blevet målt i forskellige breddegrader i Vestgrønland. Vi har fået noget rå data her, hvor vi har nordlig breddegrad, og vi har årlig middeltemperatur i Celsius. Vi har fået en sammenhæng her i matematisk model, som beskriver den årlige middeltemperatur og breddegraden. Den hedder Fx er lige med a gange x plus b. Det vi skal gøre for at bestemme tallene a og b ud fra de tal vi har fået her, det er at vi laver en lineær regression i GeoGebra. Vi sætter vores tal ind i GeoGebra ved regneark herude, hvor vi starter med at sætte den nordlige breddegrad ind i vores ene her, og så sætter vi årlig middeltemperatur i Celsius ind i den anden. Derefter så laver vi lineær regressionsanalyse, hvor den så laver en en midtlinje gennem alle vores tal, og det giver så at vores A det er minus 0,73, og vores B det er 46,09. Ja, jeg skal også give en fortolkning af vores konstant A, og fortolkningen af konstanten A, det er hvor meget vores årlige temperatur falder med per år. Som vi kan se på vores røde streg her, så falder den, så temperaturen den stiger ikke. Det er hvor meget at den falder med per år, og som sagt så var A minus 0,73, det vil sige at den årlige temperatur den falder 0,73 Celsius per år. Og så skal vi også finde ud af hvor meget middeltemperaturen i Vestgrønland er, når den nordlige breddegrad er på 66 grader. Det gør vi ved at sætte den ind i vores formel fx er lige med a gange x plus b. Der skal vi bare sætte 66 ind på x's plads, så vil den så hedde fx er lige med minus 0,73 gange 66 plus 46,09, og det giver resultatet minus 2,09. Det vil sige at den årlige middeltemperatur i Vestgrønland, når den nordlige breddegrad er 66 grader, der vil middeltemperaturen være minus 2,09 grader. Så skal vi også benytte vores model til at bestemme, hvad den nordlige breddegrad er, når den årlige middeltemperatur i Vestgrønland den er minus 10 grader. Det gør vi ved at sætte minus 10 ind på fx plads, og så der bare løse en ligning. Så vi har den her minus 10 er lige med minus 0,73 x plus 46,09. Vi starter med at minus 46 på begge sider for at få det væk. Det giver os minus 10 minus 46,09 er lige med minus 0,73 x plus 46,09 minus 46,09. Og her der går 46,09 ud med hinanden, så der bare står minus 0,73 x her på den her side. Og så herover så har vi minus 10 og minus 46,09. Og minus 10 og minus 46,09 det giver så minus 56,09. Så kommer vi et step videre ned, og så vil vi gerne have vores x til stå alene, så vi prøver at få vores minus 0,73 væk. Så der skal vi også få det fjernet på begge sider. Så vi dividerer her minus 56,09 med minus 0,73 er lige med minus 0,73 x divideret med minus 0,73. Her der går minus 0,73 ud med hinanden her, og så står der x tilbage over på den her side, og så er det bare at sige minus 56,09 divideret med minus 0,73, som giver 76,84 er lige med x, og det vil sige at den nordlige breddegrad er 76,84, når den årlige middeltemperatur i Vestgrønland er minus 10 grader.